Hej. I denne lille video vil jeg forklare jer, hvordan man uploader sine egne videoer direkte på ReStudy. I videoen, jeg lavede før, kunne man se, hvordan man uploadede en YouTube-video til ReStudy. Det optog jeg faktisk en lille video af, og den ligger lige her. Skal vi prøve at starte den? Hej. I det her korte klip vil jeg lige vise jer, hvordan I uploader en YouTube-film til ReStudy. Yes, lad os lige pause for mig selv. Den her film vil jeg rigtig gerne lige prøve at vise jer, hvordan man uploader nemt og hurtigt på ReStudy. Nøjagtigt ligesom før, så trykker man på udgiv materiale. Hvad vil du tilføje? Vi vil gerne tilføje en video. Denne gang er det jo ikke en YouTube-film, vi skal over i den anden kategori herovre. Trykker simpelthen bare på den, og så kommer der et lille skema frem, man skal udfylde. Jeg har snydt lidt i forvejen og allerede udfyldt det meste af det, men jeg vil lige vise jer, hvordan man vælger jeres video. Trykker simpelthen bare på videofilen her. Så kommer min YouTube-film frem igen, trykker på den og trykker åben. Så kan I se, at den går i gang med at uploade til ReStudy. Har man en sekundær videofil, som kan fungere som tavlefil, altså i den her ting, som ReStudy kan, hvor man kan vise to videoer på samme tid, jamen så kan man uploade den ved siden af, men som I kan se, så er det altså fuldstændig valgfrit. Man kan nemt bare uploade sin egen film og lægge op. Så skal man give en titel til, en lille beskrivelse. Vi vil også meget gerne have, at man lige skriver, hvem der har lavet filmen. Og hernede kommer så lidt det spændende. Her kan man nemlig tilføje flag til videoen. Flagene fungerer som små kapitler. Hvis I ikke ved, hvad flag er, så har vi lavet en video, der kun gennemgår, hvordan man bruger flagene på ReStudy. Men hernede har jeg altså muligheden for at sætte de her små kapitler i min film. Jeg har faktisk været så smart, at da jeg så filmen igennem den, jeg lavede før, for at se, om det var okay, så noterede jeg lige hver gang, jeg ligesom skiftede et lille smule emne, og hvad sekundtal det var. Så kan jeg nemt og hurtigt sætte min flag ind. Nu mangler jeg kun lige at gøre den sidste hernede, så den kan jeg lige markere, og jeg kan trykke kopiere. Så kan jeg sætte den ind hernede. Så skal jeg vælge, hvad for et tidspunkt flaget skal komme. Tjekker lige igen, jeg har skrevet 2 minutter og 1 sekund. Så er det bare lige at indsætte tallene hernede, 2 minutter og 1 sekund. Og så har man tilføjet det sidste flag. Har man flere flag, man skal tilføje, så trykker man selvfølgelig bare på det lille plus herude. Og har man nogle af flagene, man vil af med igen, jamen så kan man bare fjerne dem ved at trykke på det krydset. Men nu har jeg sat alle tingene, som de skal være. Jeg har uploadet min tavlefil, jeg har skrevet alle ting, der skal til. Så trykker jeg bare på næste step. Så får jeg igen, om jeg vil dele den med mig selv eller hele ReStudy. Hvis jeg vil dele den med hele ReStudy, så gør jeg det, så skal jeg vælge, hvad fag den skal ind under. Da det her det er en tutorial video, så er det jo lidt svært lige at vælge et fag, så jeg vælger bare lige at dele den med mig selv op i mit ReStudy-drev, og så trykker jeg bare lige så stille på næste. Så er uploadet gennemført. Du kan vælge at udgive mere, eller du kan trykke færdig.